De enkelte er vel klar over, hvad de skal lave. De har noget i hver især, og dem, som ikke rigtig har noget, der vil jeg gerne bede om, at vi vil hjælpe herovre med det her med mjøden og med øllen. Hvis der kommer nogen, der som vi også ser, der drikker lidt af det, det er også i orden. Der kommer snart skidt på den her. Ja. Skal vi så ikke lige sige velkommen fra Hild os alle sammen? Lad os mjødes. Ja, mjødes. Hild. Jeg tror næsten, han er med til den her. Jeg tror nok, at jeg sætter derovre. Jeg synes, du skal have noget til at holde. Var noget med en pandekage? En varm, Frans. Hvad hælder I? Ingenting. Ja. Martin? Ellers det er det dejligt. Ja, hvad så? Du kan en brugemås med pandekage på. De har ikke godt af, de der. Gå du bare ind med den der igen til mor, ikke også? Og så sige, at der er ikke nogen, der er tørstig i hovedet lige nu. Enten Per. Men det er han så også. Nå, nu vil jeg se, at du kunne vente så stadigvæk på hvad er de lavet af? De laver af nogle firma. Skroven små kniv til et eller andet. Så var læserne, nej, har vandskærmen, så gik den i stå. Nå. Så var nogen, der ikke Nå. Der kunne heller være et sted, hvor vikinger, de egentlig samles her i området. Når man skal se på, hvor mange steder det kommer fra, jamen så er der folk, der er over 100 km kører hver dag, vil køre hver gang for at komme op. Og der er heldigvis også mange fra Hobro, men der er mange fra hele oplandet. Og oplandet, det er sådan stort set helt Midtjylland. Så det er jo godt. Vi kan også klart se, at der er stor interesse for det, vi laver. Så vi står i den situation nu, at vi faktisk bliver flere og flere medlemmer. Og det er dejligt at se, at der også er vikinger, som synes, at de gerne vil være med i det, vi går og laver her. Som mange af jer ved, så udover det, at vi har vores aftener her, så har vi også deltagelse i vores markeder. Nu ved vi godt, at det der sådan med at sige pænt tak, det synes vi, at det skal være lidt ud. Og derfor vil jeg sige, lyd med helse til dig. Selvfølgelig, vi har de gode folk i forvaltningen, som vi har, som for eksempel også Jens Lykke. For vi lever jo sådan i en forandringstid, og med skolestrukturændringer og sådan noget, så bliver der bygninger ledige, og der har forvaltningen jo sådan en gang imellem gode idéer, som også kan blive solgt, kan stå til, hvordan man kan flytte rundt på tingene. Så det er dejligt, at vi har kunne være med til sådan at formidle det her, og at I kommer herud. Og det er jo også nogle gode rammer, synes jeg. I tilhører den der gruppe, man taler meget om, sådan frivillighed og de frivillige. Og det er jo ikke, det lyder som om det er noget nyt, men det har man jo kendt til i rigtig mange år. Det med at være frivillige og uden frivillige, så fungerer tingene jo heller ikke, og så vil det også være ude på fyrkassen. Det er jo vigtigt. Det er jo ikke uvæsentligt, hvordan man bruger sin tid. Den kan jo bruges på mange forskellige måder. Tiden går, det ved vi, og vi følger med, som man siger. Men det er jo ikke uvæsentligt, hvordan man bruger den, og hvad man får ud af tiden. Digteren Benny Andersen, som de fleste jo nok kender, han har skrevet et digt om tiden, som jeg lige vil citere. Han skriver: "Vi har 12 uger i huset. Alligevel slår tiden ikke til. Man går ud i sit køkken, henter kakaomælk til sin spinkle søn, men når man kommer tilbage, han bliver for gammel til kakaomælk, kræver øl og revolution. Man må udnytte tiden, mens man har den." Og så Benny Andersen fortsætter: "Man vil gerne udnytte tiden, men den bliver væk hele tiden. Hvor bliver den af? Har den nogensinde været der?
har man brugt for meget tid på at trække tiden ud. Så tid, det er jo tid til noget, og tid, det skal udnyttes. Og det må man jo også sige, at de gør i Vikinggruppen med kurser og håndværk og levendegørelse derude på Fyrkat. Og uden I frivillige, der ville der jo ikke være det liv og den aktivitet derude, som vi oplever i dag. Så det er positivt, og det er noget, vi værdsætter. Og jeg er utrolig glad for, at der er fundet en god løsning for jer og for stedet her, som jo den skole, der bliver lukket. Nu kommer der familiecenter, man bibeholder det lokale historiske arkiv, og så kommer I herud og giver liv til stedet og til området. Så det er vist det, man kan kalde en win-win. Så stort tillykke med det, og jeg håber, I bliver rigtig mange herude. Tak skal du have. Nej, den passer. Hvis vi havde oppe i år, der var det jo ikke helbredt. Vi begynder at nærme os der, hvor vi kan få. Så har vi det hul der. Og lidt tyndere. Så tager vi bare en af hilerne, så flytter vi den der over på siden, og så bygger vi op der, så må hende til den plads med. Smelte noget bronze. Ja. Ja, det godt. Fik jeg. Jeg siger det på den måde, vi lærte en ting i dag. Og det er, at emnerne kan godt blive for store til at arbejde med det. Ja. Det der solhjul af fars der, det må jeg nok sige, det, der lå vi lige på grænsen af, hvad der kunne lade sig gøre. I døje seriøst. Og så slår han igen, og så drejer han tilbage igen. Ja. Så hver gang han har slået, så løfter han den fra armbolden, så armbolden ikke tager varmen. Ja. Nå, ja. Der er lidt mere varme herinde. Vi skal jo først bøjes, når man slår det vidt drej. Den skal ikke bøjes heroppe. Den her ende skal den ikke bøjes. Hold den op på kanten af armbolden i stedet for, at det er meget nemmere. Det er kunsten, der ikke også skal. Så er det hedder en kasket. Jo, nemlig så. Jeg ved, at en af dem venstre. Skal du ikke være indenfor? Hvad? Ja, Så har de vist. men så bliver jeg altså inde. Det er bare... Ja, så er det tips. Lige den der lige håndsnit. Hey, luk døren! Hvor jeg givet til? Kan ikke få det telt endnu? Det er vikingtelt. Ikke endnu. Ikke endnu. Det er ude.
Men det bliver også sådan lidt af noget, der bliver på. Men jeg synes det ikke, det ligner brændsøger.